Hej og velkommen. Så jeg får lov til at komme hjem som overlov på hospitalet. Fik lov til at komme hjem. Så jeg venter bare på, hvad scanningen siger. Fordi jeg har både taget en scanning op i hjernen. Også. Så må vi se, hvad den siger. Så... Det var spændende. Men husk at abonnere, da det er gratis. Og det kan hjælpe os rigtig meget. Og vi er på vej op til haven. Og se, hvor græsset er. Vi ses. Hej, Alrissa derude. Og velkommen til Saras YouTube-kanal. Nu hun skulle sluppe ud. Ja, fra hospitalet. Altså fra hospitalet. Hun har ikke været i fængsel. Så nu er hun der sluppet ud. I hvert fald i weekenden. Ja. Så hun er stadigvæk indlagt. Så og har vi en lille tusind. Hej Laura. Hvad har du fået, Laura? Har du fået en dukke? Og hvad mere har du fået? Baby. Ja, hvad mere har du fået? Madkasse? Med Pikachu? Dopper! Okay. Frøken Suresen? Ej, som jeg forklarede, mens han var inde at handle, så har jeg været indlagt. Ja. Og som jeg sagde lidt til den tidligere video, at de ved ikke, om det er blodprop, eller om der er noget op i hovedet. Fordi jeg har fået det der, så man godt kan se, at jeg bliver scannet op i hjernen. Så jeg venter på resultatet. Ja. Og jeg skal være medicinsk forsøg på tirsdag. Det er det, de siger på, nu er det på dansk sprog, de kalder min hånd for en drophånd. Og det er det, de skal finde ud af, hvordan det er opstået. Så jeg skal være den første menneske til forsøgsdyr, hvor der er masser af nye uddannede læger, som skal undersøge min hånd. Så må man skulle se, om de overhovedet tager noget værd, de nye læger, end de gamle læger. Ej, I skal ikke høre på ham, for det kan være, at de er måske bedre. Ja, det er også det, jeg siger. Så må man håbe, de er bedre end de gamle læger. Så, men altså, det der var en, der var på hospitalet, der spurgte, om jeg ville være en forsøgskanin. Så tænkte jeg bare, altså, hvis der er flere, der får det her drophånd, så er det meget rart for dem, at de kan lære og finde ud af, hvad der er galt. Men sådan er tingene jo i øjeblikket. Men jeg vil så sige, Klostrup Hospital, de serverer mad 10 gange bedre, end hvad Hvidovre gør. Det vil jeg ikke smagt. Jeg har smagt det, det der var på Hvidovre, det var bare ikke 0 go. Og hvis man siger, at patienter skal være raske, så bliver man ikke det, så bliver man mere syg. Så bliver man det ikke på Hvidovre, men på Glostrup vil jeg så sige, der får du altså god mad. Det gør mere patienter raske. Hej, smukke. Og den lille pige, hun har savnet mig. Og den store pige. Og den store pige også. Så vi får se. Vi skal nok komme det igennem. Og nu skal vi på vej op til haven for at se, hvor græsset er deroppe. Så der skal, hvis det er på høj, så skal i hvert fald manden op og så det på mandag. Og der har han jo fri fra arbejdet. Så I må hygge jer. Hej hej.